Vi er tilbage ude ved Halsø og Dollerup Bakker, som ligger bag mig der. Jeg skal løbe min længste trailtur til dato. Jeg ved ikke helt, om det bliver et problem, men jeg har kun 50% strøm på mit ur. Jeg håber, den kan tage 3 timers tid, forhåbentlig, deromkring. Så er vi GPS. Ruten starter faktisk ligesom sidst. Vi løber den vej op, og så op på heden, og løber lidt mountainbike-spor. Så løber vi lidt rundt deroppe, og så skal vi faktisk den vej, vi skal lidt nordpå, efter vi har været dernede og lave, og løbe rigtig meget rundt. Det er planen. Lad os se, hvordan det går. Håber det, så går det godt. Hvis vi lige skal vente, så har jeg 6 gels med. Jeg har 2 vanddunke fyldt med Carbo-Race. I morges der stod jeg op og gjorde klar, lagde gelsene klar. 2 med koffein, 3 uden, og så har jeg taget en inden, så den har jeg ikke med lige nu. Jeg har 5 med på mig. Og i de her dunke, der er 100 gram Carbo-Race alt i alt. Og det er for at opveje, at jeg ikke har noget salt med. Der er 1 gram salt i, hvilket ikke er helt super meget, så lad os lige se, hvordan det går. Planen er altså også bare, at det skal være en helt rolig tur i dag. Fordi jeg var ude og løbe stærkt i går, så en rolig tur. Kom nu, Jonas, du kan godt, bare for én gangs skyld. Der var en, der skrev på en af mine videoer, at de her udløb, der er ude til Halsø, dem kan man drikke af. Jeg har desværre glemt min kop, men jeg vil sige, det ser ret lækkert ud, vandet. Det kan godt være, at jeg skal ned og bare lige smage, når vi er færdige. Nu har jeg også snakket alt for meget, så lad os komme afsted på turen. I kan se, det er en lille smule smattet. Men det er selvfølgelig også meget godt lige at få prøvet det, så man har prøvet lidt af hver. Prøv lige at høre, hvor stille har jeg. Der er simpelthen ikke lyd, der er nogle fugle og sådan lidt. Men det er meget hyggeligt. Jeg kan mærke, det bliver en rigtig god tur i dag. Jeg kan godt nok også mærke, at benene de løb 18 gange 30 sekunder i 2:45 til 2:55 i går. Så jeg er en lille smule træt. Men man kan sige, at det kan være, at det er det, der er med til at sikre, at tempoet det ikke skyder i vejret ligesom sidste gang. En lille ting, jeg godt kan mærke, måske bliver et lille problem, det er, at jeg næsten lige har spist morgenmad. Jeg kan godt mærke, jeg er begyndt at få sidestik i begge sider. Det er ikke så rart, men man kan sige, det er også noget, jeg skal træne kroppen til. Og løbe med rigtig mad i maven. Så prøv at slappe af i mavemusklerne. Se om det ikke hjælper lidt. Lige nu er det lidt træls. Jeg er lidt bange. Hvad sker der her? Altså, de står jo seriøst og venter på mig. Ej, ja, nu kommer de også deroverfra. Jeg skal ikke forbi dem, det er 100%. Jeg løber lige hen over her, tror jeg. Ej, seriøst, de står bare og kigger på mig. Ej! Jeg hader geder. Jeg hader heste. Det er simpelthen sådan nogle farlige dyr. Se. Ja. Nu mand. Se, de står lige der og kigger på mig. Det var ikke lige frem. Den nemmeste vej, jeg tog. Jeg ved, hvor sådan en ged kan løbe. Jeg klarede det. Fanden vil bare komme efter mig, nu kan de. Det blev heroppe på den her lille bakketop, jeg valgte at tage min thumbnail. Så nu tror jeg snart ikke, der skal flere pauser til. Nu tror jeg, jeg er set til bare at kan løbe. Jeg har simpelthen et kæmpe problem, når jeg løber trail. Det er, når jeg løber nedad, og det går stærkt, så begynder mine øjne at løbe i vand. Og det gør det mega svært at se, hvor fanden jeg skal placere mine fødder. Jeg ved ikke lige, hvad det skyldes. Det kan godt være, at man løber for stærkt. Og det ligesom er vinden, der får ens øjne til at løbe i vand. Hvad gør I andre, når I løber og nedløb og giver den gas? Fordi jeg må gøre sådan her og ryste hovedet og håbe på, at
mine dråber i øjnene, de lige kan flyve væk. Når man kommer fra sådan en mudret og svampet skovbund ude på en asfaltvej, så kan man godt mærke, den er ret hård for benene. Det er helt vildt jo. Vi skulle gerne over den bark, der ligger der. Man kan ikke rigtig komme over bakken, så nu løber jeg rundt om bakken. Jeg har fået varmen. Det her, det er klart en af de længste og stejle bakker, jeg har løbet i. Den niver. Jeg har også fået varmen på hænderne, så nu rører handskerne altså af. Noget bedre, når det går ned ad bakke, så er det ret sjovt. Det er også det, der er det fede ved det. Det er jo nedløbende. Hvis jeg kunne vælge, så har jeg valgt nedløbende. Det er klart, det er klart det sjoveste ved det hele. Lidt fart på, man skal være vaks. Ja, så går det bare stærkt, det er bare fedt. Den er simpelthen for stejl, den bakke her, til man kan løbe op. Så nu går vi stærkt. Og selvom jeg bare går, kan jeg mærke, at pulsen kommer op. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det her, det er jo sygt stejlt. Det er måske nemmere, hvis jeg gør sådan her. Det er jo helt vildt, det her. Ja, der er sgu nok ikke så meget at gøre, andet end at tage det. Hey, stille og roligt. Det er en god måde at træne. Placeringen af ens fødder på. Hurtige, små skridt. Og løft benene. Jeg havde ikke set, der var trapper. Fuck! Det var lige ved at pæle. Og kun lige ved. Så vi kan komme ned her. Watch. Hvad er det her? Jeg gider ikke, jord i skoene nu. Nogen vil nok kalde mig en tøsedreng. Men det er okay. Jeg skal bare ikke hen til de heste der. Så løber lige et godt stykke udenom dem. Og holder øje. Jeg får virkelig spist nogle højdemeter lige nu. Nu har vi lavet alt det der. Nede på heden. Og nu løber vi altså nordpå. Der har jeg ikke været endnu. Så jeg glæder mig lidt til at se, hvad den byder på udfordringen. Det ligner, der er en bakketop på et tidspunkt, fordi vejen gør virkelig sådan her. Så det vil tiden vise, hvad det er. Jeg har ikke filmet det, men der er gået 50 minutter, og jeg har spist min anden gel nu. Så vi er right on med energiplanen. Og hvis I også kunne tænke en energiplan, eller en energistrategi, så kan I hoppe ind på Løbeakademiet, inden under at få en energistrategi. Det er helt gratis, så hop ind og prøv den. Giv det et forsøg. Jeg kommer lidt på afveje, så jeg må lige gå op af den her mark. Der er ikke nogen sti lige her. Op til stien. Det er lidt underligt at være tilbage til bilen, fordi vi er faktisk ikke færdige. Vi er kun halvvejs. Nu løber vi op der igen. Faktisk hvor turen startede for små 15 km siden, og så løber vi nordpå, og det var det, jeg sagde, der har jeg ikke været, så jeg ved ikke lige, hvad der sker den vej. Der skulle være en bakke, måske, det ligner det på kortet. Tiden vil vise, om det er en bakke, om det bare er en masse snørklede stier. Nå, lad os komme afsted. Normalt, så plejer vi at dreje til venstre over den bro der, men nu skal vi altså lige ud. Der er lidt forhindringer på den her tur, men det ser også meget cool ud. Se, vi kommer dernede fra, vi løber i sådan en dal, og den fortsætter altså bare, som I kan se på, og det kan jeg ikke nu. Lige ud, indtil vi skal lave sådan noget lidt længere den vej. Altså jeg vil sige, det vil undre mig meget, hvis det ikke var en bakketop, alt det der. Ellers så skal det være et mountainbike-spor måske. Problemet er bare, at det ligger næsten oven i hinanden, så jeg tænker bare, det var sådan en måde, man ligesom kom op på toppen på. Jeg håber, det er en bakketop. Så tager jeg en ny thumbnail der.
Og I kan se her, der er altså også lidt mere smattet. Men det er også sådan en kanal, så vandet løber bare her. Og det regnede altså en del i går her. Og i dag, der skal det blive skybrud, når vi skal hjem. Heldigvis er det ikke skybrud nu. Man kan sige, jeg håber en eller anden dag, det begynder at regne, mens jeg er ude. Bare for at prøve det. Og så kan jeg også teste min regnjakke. Den har jeg jo faktisk ikke rigtig prøvet i regn endnu. Det er altså et meget hyggeligt sted, det her. Det er sådan en grænskov. Det minder mig sygt meget om Sverige. Jeg synes, jeg støder på mange gårdbakker. Den her, den er altså også en kælder. Hvad fanden, der er asfalt heroppe. Nå, nu kan man bare se. Vi skal over på den anden side. Vi skal ned her. Det er jo der trailstien er. Jeg har simpelthen fået noget ned i skoen. Og er der noget, man ikke vil have, når man løber generelt, så er det noget i skoen ud over sin fod. For det giver vabler. Og så er jeg faktisk også løbet forkert. Jeg troede, jeg skulle ned af trailstien der, men jeg skal faktisk lige op på vejen lidt endnu. 400-500 meter lignende. Og så drejer vi ind i skoven. Så nu fjerner jeg lige det, jeg har i skoen. Hopper vi tilbage op på vejen. Se, der har vi sønderen. Det der lille... Det er en sten. En sten i skoen mindre. Og nu er vi back on track. Det er simpelthen halv egeskov. Vi er på vej ind i nu. Og så har der nok helt sikkert været et eller andet løb. Jeg har set dem her overalt på turen i dag. Det der, det er nok nummer 50, jeg ser. Ja, og så dem her, de hænger også overalt. Det er sådan det samme. Det er det samme logo. Så hvis du ved, om der har været noget mountainbike eller trailløb, må du gerne lige hoppe ned og skrive, hvad løbet hedder. Og hvad jeg deltager i det næste år. Altså, hvis det er et trailløb, ikke et mountainbike-løb, så deltager jeg ikke næste år. Jeg havde ret. Det var altså et mountainbike-spor. Jeg tænker ikke, det gør noget at løbe på det. Der er også opmærksomhed tegn på, at der er modkørende. Så de er jo klar over, at der kan komme nogen den anden vej. Det vigtige er, tænker jeg, hvis man løber på et mountainbike-spor, man har ikke noget i ørerne, simpelthen. Det er alt for fejl. Det vil være fuldstændig hovedet under armen. Så man slet ikke høre, om der kommer nogen. Jeg kan nemt høre, om der kommer nogen. Kommer nogen, så er jeg i den position. Jeg kan nemt lige springe ind til siden. Så det er ingen problemer. Men man skal lige være lidt mere ops. Lad os hoppe afsted. Så er det andet nok også bare et mountainbike-spor. Og ikke en vej op til en bakketop. Sådan er det. Der er stadig håb, men jeg tror det sgu ikke. Ja, nu er det endeligt. Det her, det er altså bare et mountainbike-spor. Heldigvis så er de også meget sjovt at løbe på. Fordi lidt op ad bak, stejlt ned ad bak, der er små hop, man kan hoppe ud over. Sving. Ja, det er også okay. Det er meget sjovt. Måske en lille bak. Jeg tager den med. Alle de her små sving, det er skide godt for at træne anklerne. Så det er god træning. Udover at være mega godt for anklerne, så er det også en rigtig god måde at tjekke, om skoene giver vabler på. Fordi man lægger og vrider så meget i dem. Så sidder den ikke ordentligt, så får man vabler. Sidder den ordentligt og spændt korrekt, så får man ikke vabler. Så tiden vil vise, om det er nogle gode sko. So far kan jeg ikke mærke noget som helst. Normalt kan man godt mærke, når vablerne sniger sig lidt ind på en. Der er ikke noget nu. Jeg er lige stoppet, bare lige for at vise jer. Det farligste sted i skoven, det er et sted som det her. Prøv at se, hvor mange rødder. Det her, det bliver teknisk svært at placere og analysere, imens man løber og sætte foden det rigtige sted. Og I kan se, jeg kan næsten ikke, der er en rød, uanset hvor jeg sætter foden, jamen, så er der rødder. Så det her stykke, det er sådan et stykke her, der virkelig kan brække en ankel. Jeg gik faktisk også hen over stykket. Jeg gider sgu ikke risikere sådan noget så tæt på Berlin og Hammer Trail. Det er ikke det værd. Så ser jeg rigtig mange rødder, som vi altså hellere gå og så bare nyde løbet her på de her stykker, hvor der bare er grus og skovbund. Igen her. Farligt, farligt, farligt sted. Går igennem det. Går lidt raskt. Der er rigtig mange rødder her. De er også lidt våde nu. Endnu mere farligt. Det er simpelthen en deadly cocktail.
Åh, det var satme sjovt. Jeg tror, jeg har haft 20 minutter nu på det her mountainbike-spor. Og jeg kan se, lige om lidt, så slutter lejen. Men det har satme været en fornøjelse. Så sluttede lejen altså. Og jeg tænker også, nu mangler vi ikke særlig meget. Så jeg skruer lige låget af dunkene her, og så tømmer jeg resten. Fordi der, I kan se, der ligger noget hernede. Det er faktisk bare ret svært at få suget ud. Man skal suge ret hårdt. Det skal jeg lige have fundet ud af, hvordan jeg kan komme ud over, for det er lidt irritant. Der er faktisk rimelig meget vand hernede, og det er der også over den anden. Jeg er kommet til at lyve lidt, men det er ikke med vilje. Vi har altså ramt et mountainbike-spor mere, så lige 500 meter mere, så slutter det desværre. Ej, det er sjovt. Hold nu. Jeg kom ud her, og det var altså herover. Vi skiltede der. Det var der, jeg løb ind. Så nu har jeg løbet en kæmpe vej rundt. Og det var selvfølgelig også meningen. Der var ikke noget bjerg, men hold kæft, for har jeg haft det sjovt. Jeg tror, det er blevet til 35 minutter eller sådan noget. Det er Bakkelund mountainbike-spor. I kan se, vi har faktisk taget hele den her rute. Det er den blå rute her. Det er nok der, jeg er, tænker jeg. Eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Men den blå rute. Så I kan se, det var ude på den der hede, hvor jeg tænkte, det var en bark. Det var det så ikke. Og så, vi har så ikke taget den blå, vi har taget alt det der røde, der er derinde. Så mange sving som overhovedet muligt. Jeg er også ved at få en lille smule ondt i hovedet, det hvis vi gør sådan her. Ah, se, den sidder altså ikke alt for godt, den her. Jeg skal lige have fundet en løsning på det. Nu har vi 4 km hjem. Og jeg har ikke mere væske, og jeg har en gel. Den tager jeg nu. Sidste stykke. Og ingen kramper. Benene er lidt ømme, men ikke noget voldsomt. Har løbet alt for stærkt, men jeg må lære det på et tidspunkt. Man kan sige, det tempo, jeg har løbet i nu, er det, jeg godt kunne tænke mig at prøve at løbe i over på Bornholm, lige omkring sådan noget. Ej, jeg har ikke lyst til at sige det. Vi ser, hvad der sker. Jeg tror desværre ikke rigtigt, der er noget spændende hjem. Hverken mountainbike-ruter eller bakker for den sags skyld. Så måske det er bare lige ses ved bilen. Det er nok sjovest for alle. De sidste 4 km her, der har jeg prøvet at have en lille smule fart på. Bare lige for at presse kroppen til at se, hvor langt det er fra ramme muren. Bare lige for at mærke efter. Og ingen kramper, no nothing. Synes faktisk, vi er rigtig langt fra. Det ser fornuftigt ud. Så er vi endnu en gang tilbage til bilen. Den her gang, der er vi altså færdige. Fantastisk tur, og det bevidner også meget om, hvor vigtigt det er at have en god energistrategi. Jeg er faktisk okay frisk i hovedet, i kroppen. Jeg lægger ikke super meget og tænker på sukker. Det kan være et tegn på, at man mangler både væske og kulhydrater. Super lækker tur. God væske eller energistrategi. I kan også få jeres ind på Løbeakademiet helt gratis. Giv det forsøg. Det er det eneste, jeg løber efter lige for tiden, både i forhold til energi og salt. Så det virker. Nu skal jeg hjem, og så skal jeg frokost. Jeg er en lille smule sent på det, så vi laver lige statusen, når vi er kommet hjem. Så ved jeg heller ikke rigtig lige, hvad statusen er nu, for jeg har ikke selv fået kigget på den. Vi ses derhjemme. Så er det altså frokosttid. Citronen? Ej, nu skal jeg da ikke have en citron. En lille status, det lovede jeg jo, efter vi havde spist frokost. I kan se, det her, det var altså hele turen. 550 højdemeter der på lav. Så det var halvdelen af alle de højdemeter, der er over på Bornholm. Så det var meget sjovt lige at prøve. Jeg tror, jeg er klar.